Velkommen til den trinvise vejledning til WatchPad ONE. I denne video viser vi korrekt brug af din WatchPad ONE søvnapnø-test til hjemmebrug. Før du foretager søvntesten, skal du sørge for at have din telefon, telefonoplader, internetadgang, WatchPad ONE-enhed og PIN-koden, som du har fået oplyst af din læge. Har du ingen PIN-kode, så kontakt udbyderen, før du fortsætter. Før opsætning af enheden til søvntest fjernes tætsiddende tøj, smykker osv. Vælg en finger til testen på din ikke-dominerende hånd, men ikke tommelfingeren. Neglen på den valgte finger skal være klippet og uden neglelak eller kunstig negl. Download WatchPad ONE-appen på mobilen fra Apple App Store eller Google Play Store. Åbn dernæst appen og accepter de nødvendige tilladelser. Disse er nødvendige for, at appen fungerer. Før opsætning af WatchPad ONE trykkes på hurtig vejledning på velkomstskærmen for at se en kort opsætningsvejledning. Tryk for at starte opsætningen. Fjern WatchPad ONE fra æsken. Isæt det medfølgende batteri fra WatchPad ONE-æsken. Tryk på højre pil nederst på skærmen for at gå videre. Sørg for, at telefonen er tilsluttet hele natten og ikke i flytilstand. Sluk alle øvrige sendeenheder i lokalet, såsom øvrige smartphones, smarture og hovedtelefoner og unødvendigt elektronisk udstyr, såsom elektrisk varmetæppe eller elektrisk justerbar seng, da det kan påvirke testen. Sørg for, at din telefon er inden for 5 meter af WatchPad ONE. WatchPad bruger mindst 6 timer på optagelse af dagsdata, for at søvntesten virker. Når du er klar, skal du trykke på højre pil. Indtaste den 4-cifrede PIN-kode, du fik oplyst af lægen eller udbyderen, og derefter trykke på Enter. Hvis du ikke har en PIN-kode, skal du fjerne batteriet fra WatchPad ONE og kontakte udbyderen, før du fortsætter. Placer WatchPad ONE-enheden på dit ikke-dominerende håndled. Sørg for, at det ikke sidder for stramt eller for løst. Tryk på højre pil, når du er færdig. Hvis din WatchPad ONE-enhed ikke har brystsensoren, skal dette trin springes over. Før placering af brystsensoren skal du trimme brysthår efter behov for at sikre, at sensoren sidder på huden. Tag brystsensoren og før ledningen ind gennem dit ærme og ud gennem åbningen i halsen på din trøje. Fjern det hvide papir på markatet og fastgør sensoren på huden over midten af øverste brystben. Fastgør sensoren med medicinsk tape som anbefalet. Hvis du ikke har medicinsk tape, kan du bruge almindelig klæbende forbindingstape. Tryk på højre pil, når du er færdig. Sæt den valgte testfinger helt ind i sonden på din ikke-dominerende hånd. Du kan bruge alle fingre, undtagen tommelfingeren. Sonden skal indsættes, så mærkets top er placeret over fingerneglen. Hold sonden mod en hård overflade og træk langsomt det øverste bånd mod dig for at fjerne det fra sonden. Tryk på højre pil, når du er færdig. Tryk på Start optagelse for at starte din søvntest. Hvis du skal forlade lokalet under søvntesten, så skal du holde telefonen opladet og ikke fjerne enheden eller sensorer. Du er klar. Når du vågner om morgenen, skal du trykke på knappen Afslut optagelse og vente et par minutter for, at enheden gennemfører dataoverførslen. Når dataoverførslen er færdig, modtager du en bekræftelse. Tryk for at lukke appen. Fjern brystsensoren, sonden og WatchPad ONE-enheden. Ønsker du at deltage i det grønne WatchPad ONE-program, så følg vejledningen på skærmen eller gå til www.itamar-medical.com/greenprogram. Ellers kan du bortskaffe WatchPad ONE i forhold til lokale regler, når resultatet er modtaget fra udbyderen. Så er testen færdig. Vi håber, at du synes, at denne instruktionsvideo var nyttig. Har du brug for hjælp med WatchPad ONE, så ring til ITR Helpdesk på 888 748 2627.